Tekstilproduktion blev en stor del af industrialiseringen, takket være en række af tekniske forbedringer, der gjorde en maksimal produktion mulig. Den anden forudsætning var et storstilet import af det nye råvarebomuld. På vores første tegning kan du se, at omkring 1800-tallet mangedoblede den engelske import af bomuld fra Amerika. I de amerikanske sydstater var produktionen af bomuld effektivt organiseret på store plantager, der brugte sorte slaver som arbejdskraft. Således blev den engelske tekstilproduktion baseret på et massivt import af amerikansk råbomuld. På tegning 2 kan du se, at denne import af råbomuld sørgede for, at England kunne masseproducere og eksportere færdigforarbejdet bomuldsklæder. Masseproduktionen og transporten var nu hurtigere og nemmere takket være damptoget. Det var der gode penge i. På næste tegning kan vi se, at den teknologiske udvikling skete skridt for skridt. I 1766 blev en simpel hånddrevet maskine udviklet til at spinde tråde. En spinning jenny. Ved hjælp af denne kunne en spinder være lige så effektiv som 15, der brugte den traditionelle spinderok. Denne teknologi videreudvikles, og en dampdrevet spindemaskine bliver udviklet i 1820'erne og kunne overtage flere hundredes arbejde. På samme måde blev også væveprocessen mekaniseret, og nogle årtier senere så forsvandt også håndvæverne gradvist. På tegning 4 handler det om, at hvorfor var det lige præcis produktionen af tekstil, der hjalp industrialiseringen, mekanisering og fabrikssystemet i gang. En af svarene kan være, at det var forholdsvis simpelt at mekanisere spinde- og væveprocesserne. Det var nemt at masseproducere disse klæder billigt og købe dem. Derfor kunne de fleste mennesker få råd til at købe de behagelige bomuldstekstiler. Og ikke kun i England, men også i kolonierne på det europæiske fastland.